Her ser du en plan over de sidste 6 måneder af dit STU-forløb på Mariebjerg. Planen og tegningen skal vise, hvordan samarbejdet kommer til at være mellem dig, Mariebjerg og ungeindsatsen frem mod afslutningen af din STU. Cirka 6 måneder før du er færdig med din STU på Mariebjerg, bliver der afholdt et møde på skolen. På mødet vil du selv deltage, dine forældre, dine kontaktpersoner fra Mariebjerg deltager også, og sagsbehandleren fra Jobcentret har arbejdsmarkedskonsulenten fra ungeindsatsen med til mødet. På mødet vil der blive talt om, hvad der skal ske for de næste 6 måneder, og hvad der skal ske lige efter, at du afslutter din STU. I løbet af de sidste 6 måneder skal du i en længerevarende praktik. I den periode er det stadigvæk Mariebjerg, som holder øje med dig i praktikken. Når der er cirka 2 måneder tilbage af din STU, kommer arbejdsmarkedskonsulenten fra ungeindsatsen mere ind i din praktik. Arbejdsmarkedskonsulenten bliver nu din nye kontaktperson på praktikpladsen. Når din STU er færdig, får du et kompetencebevis som bevis på, at du har afsluttet din uddannelse. Lige bagefter fortsætter din praktik i ungeindsatsens regi. Du kommer til at have et samarbejde med ungeindsatsen og din arbejdsmarkedskonsulent i måske flere år, og du vil komme til at være i forskellige praktikforløb.